44. Ja. Godt op. Det er farlige gale inden for hele S-divisionen. Han er meget stolt af, at han er begyndt at køre til Frederikssund. Hvor længe har du egentlig kørt herinde? Til Frederikssund? Nej, i hele taget. Fra testen af? Ja. Siden 30. februar. 30. februar, ja. Så skal du jo fejre det inden 30. februar, ikke? Jo, siger vi. Det vil man drukke hele lortet af kælding og hele lortet. Ja. Hvidt og bage nogle kælder. Uff, ja, nu kommer den første opbygge, fordi jeg ser det ud. Det er også varmt, den kan lukke den anden også, så varmt så er det ikke. Det er meget, der styrer det. Og den er sikkert den første overkørsel. Sten har en styre varmesystemet her i toget. Så kom det ud der. Så er der sindssygt enkelt spor, hver gang vi kører bare sådan noget der. Det er herligt, det er her. Overkørsel er helt lortet. Det er også, at man altså ikke kører fra en krydsning op, man skal ikke. Se det banke. Jeg tror, det overkørsel er, fordi vi har brugt mest i hjælpen. Vi har brugt hele tiden i hjælpen. Hvad timer bliver vi brugt gennem hele tiden? Vi har brugt mange af de overkørsel, det lige er. Ja. Hvad er det, den første banegård hedder her, Henrik? Det er Måløv. Vi er kommet ud på landet nu. Måløv? Måløv. Ja. Prøv at høre dig, jeg klokker på den her, må jeg høre. Der er ikke meget gang i dem. Kan du se på overkørselen indtil det virkede? Det kunne jeg se på sådan. Åh, de skider hen, det. Det er sige, der er kommet moderne kulstof på skiltet. Ja. Meget flot. Vi er forsinket, så vi har kørt hjemme. Goddag. Det er meget interessant. Kan du se det der? Hvad hedder banegården? Lyfa. Det er for bike. Lyfa banegården? Altså, jeg ved ikke, om den hedder det mere. Det var ærligt. Så er det ude af småbil. Og den er i funktion. Godt, den er på næsten 110. Ja, det er bare, hvad er der. Forkørelsen er i orden, står der. Okay. Skal jeg snakke med? Nej, det kan ske. Den tidligere brugte vægtsøstation. Der er stilløse æsker. Der er Per, han bor inde. Det er jo. Der er også vægtsø, han bor herinde. Hvor vi resten bor inde i. Det bliver overkørt, den er for meget interesse, det er derfor, hvis vi sætter farten ned. Tænder den først. Der er meget mere stenløs, der er. Og vi kan se, at stenløs er næsten ukendelig.
Så I får lige rejse, de har bare været bare ordentligt. Det er Spanien, det har de været bare ordentligt, når det tog kommer også. Pindende til Banegård, det er derinde. Så er det gamle Uber. Jeg ser den nye busholdplads her. Jeg siger, pas på, at folk de render, de render lige over det. Hænger jeg starte opgang. Det er det hængende, jeg siger. Hvad? Det var for skrækket fra at falde af cyklen. Det der råkøb, der er specielt for dig, det ligger ikke bare lige over, når vi kommer til at det er så vant til. Ja, nu kører vi ud af. Vi holder og venter på krydsning her i Ølstykke. Ja. Det er sjovt. Station. Men jeg kan godt bare sidde her længere end vanligt. Så er det den her nye bro. Ja. Det gør jo, hvordan trækkroen den dingler. Det er den gamle person Banegård. Men vi er jo under indkørsel til den nye banegård her. Det må jo tænke på fremtiden. Åh, slem mand altså. Det kan blive ved at leve i gamle banegårdens tid. Det må være nye og smarte på banegårde. Vi er inden 240-tiden, altså også lige om fuldt ud af så er det ufatteligt flot på omtag. Jeg sagde både Gobi og Lille Øjre, ikke det? Det er også en kærlig, ja. Okay. Jeg kan godt komme over til Finesse, ja. Mange tak, siger jeg. Med god spor ude i dinget. Så er jeg mere for højt på låget. I ønsker.